hvor man også lige kan hygge sig. Så just for the record, you're being recorded. Yes. Jeg tror, vi lægger stille og roligt ud med at høre lidt, hvordan det går hos Furesø, og hvordan det ser ud hos jer med e-sportstræningen. Og jeg tror, lige inden at jeg giver dig ordet, Mogens, så vil jeg sige, at pas på med at have jeres mikrofoner slået til, når vi har møde her. Slå kun mikrofonen til, når I siger noget, og når I ikke længere siger noget, så husk at slå mikrofonen fra. Bare for god mødeorden. Yes. Mogens, hvordan ser det ud ude hos jer med e-sporten og omstillingen til det digitale? Jamen tak for det, Christian, og jamen, først tak for hjælpen både for dig og DGI, for en af grundene til vores succes i Furesø, det er, at vi har fået en mega god rådgivning og sparring for DGI, specielt din kollega Mikkel, som jo ikke siger så meget i øjeblikket, for han er hjemsendt. Og så er ellers en anden del af succesen, det er, at vi har rigtig, rigtig mange ildsjæle, som hjælper og støtter op om det arbejde, der bliver gjort. Og et godt eksempel på det, at på det her møde, så er vi 6 eller 7 fra Furesø e-sport, og jeg håber, at de forskellige kommer til ord om et lille øjeblik, fordi jeg ved faktisk ikke så meget om, hvad der foregår, men det ved de andre, der er med her. Men Furesø e-sport er en, ja, vi bare er en lille klub. Vi har vel 70 kontingentbetalende medlemmer, 100 hvis vi tæller alle instruktører og trænere med, og vi var sådan lige kommet op at køre, før at coronakrisen startede, men det var nok det, der gjorde, at vi så kom hurtigt over, det var, at vi allerede næsten dag 1, der tog vi en beslutning om, at det her skal vi, hvad skal man sige, udnytte, så meget sagt. Og jeg tror allers øverst i kommentarsporet i Zoom, der har jeg lagt et link, hvor der står om Furesø e-sports online klub. Og så kan man nu kommer til at sige en lille smule om det, der står der. Og det er, at vi nedsatte et online udvalg, der jeg tror det var den 13. marts, hvor coronakrisen startede den 11. Der besluttede vi at lægge så mange hold som muligt over på online. Og der havde vi så et par stykker af trænerne og en rigtig god tekniker til Discord, der fik det op at køre. Så det tror jeg, det er egentlig det vigtigste. Så har jeg personligt brugt noget tid på at ringe rundt til forældre og få dem fortalt, at nu er der altså online træning, og husk, at vi måske, klubben kan hjælpe dine børn med at få lidt socialt samvær her under selve krisen. Og så har jeg brugt noget tid på at lære en hel masse nye værktøjer at kende, og jeg er slet ikke i bund endnu. Men det der med at lære at udnytte online-værktøjerne, det er rigtig, rigtig vigtigt, vil jeg mene. Men ellers kunne jeg godt, nu jeg ved godt, at jer der får fokus, jeg har ikke forberedt jer særlig godt, så hvis I nu ikke synes, I har lyst til at sige noget, så sender I bare bolden videre. Men lige om et øjeblik, så kunne jeg godt tænke mig, Anton, at du fortalte om, hvordan at du har oplevet din træning på CSGO-holdet. Og Anton, han er 23 eller 25 år, tror jeg nok, og er kommet ind, tror jeg lige før coronakrisen startede, har taget mega meget ansvar, så tak for det. Og hvis Conrad har lyst også til at sige, hvordan det som en 14-15-årig er at have rigtig meget ansvar på det hold. Det er mega sejt. Og så har vi haft en rigtig god holdleder i Svend på CSGO-holdet, så måske hvis du siger på om, hvad det er, du har bidraget med på holdsport blandt andet. Og så har jeg også min næstformand Søren med, som står for det pædagogiske og så videre, så han er måske også med. Og så er der vores Discord-ekspert Thomas, og så har vi en træner, Oliver, som også er med. Så nu skal jeg nok prøve at bruge alt for meget. Jeg ved ikke, du, Christian, hvor langt tror du gerne, at det her skal tage? Lige for at få fuldt e-sport til at starte med. Jamen, altså hvis I kan holde jer til de der 8-9 minutter, så det vil sige, I har til kvart over her. Lad os sige det. Ja, godt. Men jeg nævnte navnet på, hvis jeg har lyst at sige et par ord, et minuts tid, så ville det være mega godt. Anton, hvad siger du? Jamen, det vil jeg gerne. Kan alle høre mig? Ja. Ja, ja, fantastisk. Jamen, her, jeg hedder Anton. Jeg træner CSGO med Furesø om mandagen, og jeg gør det bare lidt hurtigt. Altså vores træninger, vi har haft 5 træninger, og vi har, det mindste vi har været nede på, det har været 5 deltagere, hvor vi så har spillet 4-4, eller hvad det hedder, så er vi 6 deltagere, så 4-4, så vi har spillet 8-8, og vi har været op på 5-5 til 3 træninger, så vi har haft rigtig god
deltagelse for drengene her. Og det er selvfølgelig godt, det nemmere at bibeholde træningen, fordi når man er nede på de der 3x3 og 5x4, så bliver det lidt svært. Men vi har haft 5x5 rigtig meget, og det er vi super glade for, fordi det hjælper os på deres engagement. Og vi øver sådan nogle ting som call-outs og kommunikation, basic setups, og så er vi begyndt på set smokes sådan her senest, fordi at det er lidt nemmere online nogle gange, fordi man kan lave det her screenshare på Discord. Og vi bruger Discord, og der bruger vi det her screenshare, så jeg viser dem nogle af de her smokes, inden vi går ind. Og nogle gange så er de inde på den samme server, som de er også på, så de kan også selv løbe rundt og lave smokes. Og vi spiller normalt en kamp, efter vi har lavet den her teoretiske gennemgang. Og der har vi som trænere, vi er to trænere, og så en holdleder, tre trænere og en holdleder, Svend, som var nævnt. Og vi er oftest alle fire i Discord-kanalerne samtidig, minimum en på hver kanal, simpelthen for at holde en lidt sober tone. Og jeg vil sige, de største udfordringer, vi møder, det er for drengene til at lave motion i pauserne, til at holde fokus i anden kamp, så begynder det fokus meget hurtigt at blive at løbe ud. Men vi har høj deltagelse, og der er god energi, når vi endelig spiller. Det skal nok være med at sige mere. Ja, tak for det. Og Thomas, har du lyst til at sige nogle specielle, måske om Discord, og hvordan Discord er godt eller skidt? Og vi skal også få, jeg har allerede sagt, at det der med forældre og have fat i dem, det er rigtig svært. Og det er nok også vigtigt, at vi får sagt nogle af de ting, som har været op ad bakke måske. Hvad siger du, Thomas, om Discord? Jamen altså, jeg tror til her sidste sommer, da klubben startede, for at hjælpe med at få sat en Discord-server op, fordi at indtil da havde kommunikationen rigtig meget kørt over Facebook, men mange af børnene er ikke gamle nok til at have Facebook, kort sagt. Så vi ville gerne have en kommunikationskanal, som var klubbens, og som kunne bruges til gaming, eller blev brugt til gaming meget, som folk også kendte, og som de kunne komme på, uanset hvilken alder de var. Så derfor valgte vi Discord. Og her i online-tiden har det faktisk også hjulpet os rigtig meget, at vi allerede havde serveren op at køre. Den var faktisk ikke super meget i brug før. Den blev brugt til nogle træninger, hvor de kørte deres chat ind over, men det var ikke alle træningerne, der brugte Discord-serveren. Men her til online, så bruges Discord-serveren som samlingspunktet. Vi har et klasselokale, som vi har faktisk 5 talekanaler, hvor det ene er et klasselokale, hvor de mødes i, og hvor det primært er træneren, der taler, og de andre er breakout-rum, hvor de kan gå ud, når de er på hold sammen, sådan så at man kan sikre, at holdene ikke hører hinanden og har fine forhold. Så og det har faktisk været rigtig, rigtig let at gå til for alle, af min opfattelse i hvert fald. Det virker i hvert fald som om, at det bliver brugt flittigt af alle hold. Ja. Tak for det, Thomas. Og en af grundene til succesen er måske netop, at Thomas har hjulpet os med at få struktur på det her med Discord. Og en anden grund til succesen, det er, at vi har en 3-4 rigtig seje unge gutter. Og en af dem, der er to med her på linjen, der er en af dem er Konrad. Konrad, har du lyst til at fortælle lidt om, hvad du laver på Fortnite, og hvordan du sætter, måske noget Fortnite specifikt? Har du lyst til det, eller skal vi give volden videre? Hvad siger du selv, Konrad? Det kan være, at Konrad ikke er lige klar i øjeblikket. Det kan også være, han er muted. Ja. Hvis du siger, du kommer bare på, Konrad, hvis du er med. Ellers i mellemtiden, så Thomas nåede også at sige det her med fysisk træning, og vi har faktisk en ung træner, der er specielt interesseret i at hjælpe os med det fysiske, så det er noget, vi overhovedet ikke, der gabler over for meget til at starte med, når vi vil online, men på sigt, også mens vi kører online, så vil vi rigtig gerne have noget fysisk træning op at køre, og det tror vi på, at Alexander på 14, lige blevet 15, tror jeg, skal hjælpe os med, han er ved at sætte sig ind i e-athlete. Er det ikke rigtigt, Alexander? Har du lyst til at sige på om det? Jo. Jeg er så lidt trænings, I guess. På mit hold i hvert fald, der står jeg lidt for træningen. Og der, det gør jeg sådan, at jeg går ind og kigger på e-athlete, kigger på nogle programmer. Og så tænker jeg over, hvad vi kunne bruge for et program, det ville være godt til en af de her dage. Altså lige nu på grund af det her corona, så på vores hold har vi ikke fået træning ind endnu, men hvis det er corona, så bliver meget langt. Så skal vi selvfølgelig have det ind.
Men medmindre det ikke bliver så langt, så kan det godt være, at vi venter på vores hold i hvert fald, til vi kommer tilbage til klubben igen, inden at vi indfører træning. Tak skal du have for det, Alexander. Og det, vi har viljen til det, og vi har værktøjerne, men, men det er op ad bakke med det fysiske her. Svend, du holdet på vores skovhold, og du har stået for holdsport. Hvad for en hold? Og holdsport har spillet en stor rolle i vores online også, ikke også? For at sige, at vi som Mogens var inde på tidligere, vi er en forholdsvis ny klub. Vi startede op til efterårsferien sidste år, og i den forbindelse tog vi også beslutning for, at holdkommunikation foregik via holdsport. Det havde forskellige grad af implementering ude på de forskellige hold, igen fordi vi nåede kun at være opereret et halvt år, før corona ramte os. Men jeg synes, den erfaring, vi har lært af det, det er, at dem, der faktisk havde bedst integration, eller var bedst i gang med holdsport, både til tilbagemelding mellem trænere og spillere, og også til kommunikation ud til forældre og trænere, det var dem, som hurtigere kom i gang med online træningen også. Det er rigtig stærkt, fordi du både kan have den kort distance diskussion mellem træner og hold, men en formanden for Mogens kan også kommunikere ud til hele klubben på en let måde, og skal ikke, hvad kan man sige, ud og bede den her kommunikation komme ud igennem trænerne. Så på den måde så har vi haft et rigtig god måde at kommunikere med. Sidst men ikke mindst også trænerne imellem, fordi vi har også en trænerkanal, hvor alle dem, der er træner på de forskellige hold, hører til indunder, og der kan vi faktisk mødes og sætte møder op, online trænermøder. Så på den måde har det gået rigtig fint. Som Mogens nævnte, så er jeg også holdleder for CSGO, og jeg synes, Anton gav en rigtig god introduktion til det, men lige et par kommentarer måske. Det var, at noget af det, som vi skulle lære i starten, det var også det her med, at forældrene faktisk respekterede, at det her, det var en online træning, og bare fordi drengene sad på Discord, det betød ikke, at de bare legede med deres legekammerater, og de skulle ikke kaldes ind til aftensmad og ud med posten og sådan noget ting, at det her, det var faktisk en træningssituation. Så det gjorde Mogens også som formand en rigtig godt indsats i at kommunikere ud til forældrene, at det her, det skal faktisk tages lige så seriøst, som når de kommer fysisk. Jeg kan se, at jeg har brugt min tid, så jeg skynder mig at slå mig på mute igen. Tak for det, Svend. Men det her med at holde ungerne aktiveret, motiveret og ikke bare lave ballade, det er også en udfordring i sig selv. Men ellers, det var indledningsvis, hvad vi havde på Fus og Esport, og vi har måske et par guldkorn tilbage også. Men vi er her på det her møde også for at lytte, fordi det er sindssygt vigtigt at netværke og prøve at dele af vores erfaring. Vi glæder mig mega meget til at høre, hvad den næste klub har at sige. Tak for det. Ja. Tusind tak, Fursø, for lige at dele ud af hele jeres omstillingsrejse her, og jeg synes jo bare, det er fantastisk at høre, hvordan at I har fået, hvad kan man sige, samlet en hel masse mennesker med forskellige kompetencer, unge og også nogen, der måske ikke lige er millennials som udgangspunkt, som faktisk løfter os i den her online-tid, og at man prøve at embrace det her Discord-community så godt, som man overhovedet kan. Jeg tror, der er mange andre foreninger, der synes, det kunne være spændende at se, hvordan I har bygget jeres Discord-kanal op, om man måske kunne få adgang til den, eller om man måske kunne se et screenshot af, hvordan den ser ud, kunne være en mulighed. Der kommer nogle spørgsmål med hensyn til, om det kunne være meningsfuldt at bygge sådan en fælles kanal op for e-sportsforeninger på Discord. Den vil jeg lige vende til sidst, om der er et behov for. Den gemmer vi lige. Men nu synes jeg, at vi skal kaste ordet videre til Frederik Sund. E-sport, og det er dig, Søren. Vil du sige lidt om, hvordan det har været at lave omstilling til det her sådan lidt mere online træning frem for at træne i klub? Ja, jeg kan starte med at sige, at det startede faktisk den aller første gang, vi overhovedet havde folk, der mødtes, hvor du, Christian, var med ude til vores idémøde, inden vi overhovedet havde nogen forening. En gang i, jeg kan ikke huske, om det var november eller december, men det er lige på den anden side af årsskiftet i hvert fald. Og inden vi gik hjem fra det idémøde, havde vi faktisk allerede lavet en Discord-kanal. Det var der en af ungerne, der gjorde allerede der. Og det har jo mildest talt været vores omdrejningspunkt i den her tid. Vi bruger også holdsport, det bruger vi til medlemsadministration, og så bruger vi det til nogle enkelte ting derudover, men det tror jeg, det er ikke den, der holder os kørende lige nu.
Det er mere sådan det nogle praktiske ting, vi håndterer der. Det er Discord, det hele, hvor det hele det foregår lige nu. Vi havde allerede inden corona blev et problem. Vi startede sådan set med de første træninger fra slutningen af januar og starten af februar. Vi blev først en forening den 12. januar i år. Allerede inden coronaen blev et problem, der havde vi faktisk nogle enkelte hold, jeg tror CSGO-hold, Overwatch i hvert fald, som havde nogle online træninger, som de selv arrangerede. Vi startede med at have en træning sammen, altså i lokalerne, om ugen for hvert hold, enten 10 eller 12, afhængig af hvilket spil det er. Og så var der nogen, der simpelthen så arrangerede online træninger selv. Det er nogle træninger, som ikke nødvendigvis har en træner med, men hvor dem, der kan styre det i hvert fald, selv kan aftale og mødes. Vi fortalte dem allerede der, at det er en god idé at lave en aftale. Mange af dem spiller jo på alle mulige tidspunkter, men at aftale, at hvis vi træner om torsdagen for eksempel, så altså i lokalerne, så om tirsdagen, så mødes vi, og så er det træning. Så er det ikke fis og ballade, så er det træning. Fordi så er der ligesom nogenlunde afstemt forventninger, og der sidder ikke nogen, der bliver irriteret over, at der er en, der laver fis og ballade, og nogle andre, der rent faktisk prøver at få en træning til at køre. Og så skete der, altså på det her tidspunkt, hvor coronaen lige pludselig dukkede op, der startede vi sådan set med, det første vi gjorde, det var, at vi skrev ud, at hvis du på nogen måde føler dig en lille bitte smule syg, så kan du deltage online. Og vi andre mødtes i lokalerne. Det tror jeg dårligt, vi nåede, før Mette Frederiksen, hun annoncerede, at jeg kan i hvert fald huske, vi havde lige en dag eller to, hvor vi søgte desperat på nettet efter håndsprit. Fordi vi ville have håndsprit i lokalerne, inden der blev lukket helt ned. Jeg tror aldrig, vi fandt ikke noget håndsprit i øvrigt. Det var væk allerede på det tidspunkt. Og vi nåede heller ikke at mødes i lokalerne alligevel, inden vi lukkede helt ned og kun trænede online. Jeg tror, Martin kan hjælpe mig lige om lidt med at fortælle lidt om, hvad vi egentlig gjorde for at få online træningen i gang. Men vi prøvede så vidt muligt at kommunikere ud til folk. Vi træner stadigvæk, vi fortsætter som hidtil. Den eneste forskel er, vi mødes på Discord i stedet for at mødes i lokalerne. Og det gjorde vi simpelthen fra dag 1, hvor vi ikke længere kunne mødes. Der har været nogle udfordringer hister her. En af de ting, der har været sådan forholdsvis tydeligt, det var, at Fortnite-holdene, der har vi to, vi kalder Fortnite Sport, det vil sige dem, der sådan gerne vil spille konkurrence Fortnite, i hvert fald på sigt. Og så har vi noget, der hedder Fortnite Fun, som er mere socialt og med de alleryngste. De hold har haft sværere ved at håndtere Discord. Dels tror jeg, at de kommunikerer normalt gennem spillet, så mange af dem havde slet ikke, har aldrig prøvet Discord før, og så er de mange af dem også en smule yngre. Så det har været en af årsagerne til det. Det har hjulpet lidt, i hvert fald det ene hold er kommet til at fungere meget godt, men vi kæmper stadigvæk lidt med Fortnite og få det til at fungere på samme måde som vores CSGO, vores Overwatch og vores LoL og vores Rainbow Six hold har taget bedre imod mod den træning. Så har vi haft et par andre udfordringer, som er kommet sådan i som følge af corona. Krisen her. Vi er jo en ny forening, og lige nu der træner vi, eller det gør vi så ikke lige nu, men indtil da i hvert fald, der trænede vi i ungdomsklubberne i kommunen, eller et par af dem, og vi vil selvfølgelig meget gerne have vores eget udstyr, og det kræver nogle sponsorer, og det har været svært. Det har virkelig været svært at få nogen som helst i tale, så det er gået meget i stå med hensyn til sponsorer, hvilket sætter os en lille smule tilbage. Vi har faktisk en sponsor, som vil give os nogle lokaler, og de har simpelthen sagt, at vi kan ikke snakke om det lige nu. Vi bliver nødt til at vente til corona er overstået, så kan vi tage den op igen. Ikke? En anden ting, det ved jeg ikke, det kan Martin nok også sige lidt mere om, hvis han får ordet lige her om et øjeblik. Jeg har lidt på fornemmelsen, vi har haft nogle hold, vi har seks, faktisk syv nu, CSGO-hold. Og vi har fået sat dem sammen her i løbet af den første periode, rykket lidt rundt på nogle ting. Der var nogle personligheder, der ikke helt passede sammen, hister her, og sådan nogle ting, der var noget som vi måtte rokere i et par omgange. Og der er det lidt mit indtryk, at det, at vi kun har været online, måske har gjort nogle af de der små konflikter lidt større, end de behøvede at være. Hvis vi havde mødtes en gang om ugen og kigget hinanden i øjnene, så tror jeg måske, de havde været lidt nemmere at få håndteret de. De kan godt udvikle sig lidt på Discord,
og inden man lige får fanget dem. Men Martin, vil du fortælle lidt om, om hvordan der var ledes i praksis, hvad vi har gjort der? Jamen, det vil jeg da gerne. Jeg tænker faktisk lige nu, når folk også efterspørger, så vil jeg lige starte med at dele min skærm med vores Discord. Fordi vi har kørt den meget op med os, vi har inddelt hele Counter-Strike, kan man se, har deres egen, og igen Rainbow, Overwatch, og så har folk faktisk roller, så de ligesom kun kan se det, der er deres. Så det er selvfølgelig kun os, der er admin og træner, der kan se det hele. Men det gør også, og inde i Counter-Strike, jamen, så har vi delt det yderligere op, så Frikson Youngs, jamen, de kan kun se deres kanal, og det samme med Alpha, og det er jo simpelthen fordi, at der er flere og flere af dem, der begynder at spille mod hinanden, og de bruger kanalen til diverse ting, taktikker og strategi, jamen, så skal de ikke have mulighed for at gå ind og følge hinanden der. Og igen, jamen, jeg tror, altså, fordelen for os, det er jo, at Discord har jo været brugt fra start af, og der er jo igen, de eneste, der måske ikke har brugt det så meget, det er Fortnite, som Søren sagde, og det tror jeg også, det der har været vores succes fra start af, det er, at de har været vant til, at alt kommunikation foregik her. Og det er simpelthen, så da vi egentlig sagde, at vi gik over online, jamen så var de alle sammen forberedt på det, af alle CSGO. Jeg tror, det er lige før, vi har haft bedre fremmøde af, at det var online, end da det var offline. Fordi at folk ikke skulle tage stilling til, om de skulle møde op, men faktisk bare tage stilling til, om de havde tid til at spille. Men det er sådan lige inspiration til andre igen. Jamen, vi har også et trænerområde. Vi har et normale tekst-channel, hvor at alle har adgang noget fællesområde, og så har vi også noget hernede under Gamers Corner. Og det er jo henhold til, hvis nu der er nogen fra League of Legends, der gerne vil spille med nogen fra Counter-Strike, jamen, så har de et fællesområde, hvor at der også er nogle voice channels, de ligesom kan spille med. Så der har været lidt opbygning undervejs, for at folk også vil bruge det noget mere. Kan vi lige stoppe den igen. Så det var sådan lidt måden, vi har gjort det på. Ellers jamen, så tror jeg, at det har været en god succes for os med det her online, og det, der har gjort, at vi faktisk har kunne køre så meget videre, jamen, det er, at vi også udnytter, at vi har den tid, vi har. Jamen, to af mine hold, de har haft træning her fra 18 til 20, hvor at de lige fik en træningskamp med Jyderup e-sport. Og i sidste uge, jamen, der havde de også en anden træningskamp, så de hele tiden, altså vi prøver ligesom at aktivere dem, ikke bare med, hvor de skal kaste deres smoke henne, fordi at de har i hvert fald, to af vores hold har også et niveau, hvor at de godt ved det, så vi fokuserer med på at udvikle dem på andre punkter, og det er blandt andet ved at komme ud og spille mod andre. Ja, og så tænker jeg også, Martin, at vi havde egentlig oprindeligt, fordi vi er så nystartet, som vi er i januar, havde vi egentlig tænkt, at indtil sommerferien skulle vi sådan set bare bygge op og træne, måske nogle træningskampe osv., og så ville vi først komme ud og spille sådan deciderede kampe efter sommerferien. Det har vi faktisk... Ja, jeg ved ikke, om det er direkte en udløber af corona, eller det bare er almindelig utålmodighed, men der er faktisk flere hold, som er kommet i gang en del hurtigere. Og det tror jeg måske har været med til at ligesom holde dem lidt til ilden, at der skete noget nyt. Der er nogle, vi har været med til at arrangere nogle ting. Martin har været med til at arrangere den her nordsjællandske CSGO-turnering, der er i gang lige nu. Overwatch har vi forsøgt at lave en rangliste, hvor man kan udfordre hinanden. Den har vi lavet i samarbejde med Hillerød e-sport. Hvis der er nogen, der skulle have nogle Overwatch-hold, så kan jeg godt lige smide et link i chatten. Det er sådan et spil, hvor det har været lidt svært at finde klubber nemlig. Så derfor har vi forsøgt at lave noget, hvor vi kan samle dem. Det var i hvert fald i forhold til, hvad jeg forestillede mig, da vi startede i januar. Der havde jeg regnet med, at vi ville ligesom holde os inden for egne rammer lidt længere tid, inden vi kom ud og mødte alle de andre. Men det er faktisk gået stærkt, og det tror jeg egentlig har været med til at gøre, at folk, vores medlemmer, føler, at nu er de altså en e-sportsklub. Ellers kunne det måske godt blive en smule ensformigt, hvis vi kun trænede
lidt på samme måde, som de måske gjorde for et år siden, hvor de bare mødtes med nogle andre på Discord. Jeg ved ikke, har du mere til på, Martin? Ja. Ja. Hvis der er mere, så er det i hvert fald nu på falderæbet, inden at vi stille og roligt glider videre. Der var lige et spørgsmål i forhold til det her med Discord. Nu kender jeg ikke selv, altså jeg har i hvert fald aldrig benyttet mig af en betalt del på Discord. Er der nogen, der har benyttet sig af det, af dem, der siger noget lige nu? Og hvad giver det adgang til i så fald? Jamen, vi har kigget meget på det, for eksempel om vi skulle betale os, fordi vi havde på et tidspunkt, om vi skulle tage Discord, eller om vi skulle tage Teamspeak. Fordi det er jo det store spørgsmål, og en kæmpe religion nærmest, om man skal tage AMD eller Intel. Og vi havde mange spillere, som gerne ville over på TeamSpeak, og der kiggede lidt på muligheden. I sig selv kan det, synes jeg ikke, det kan betale sig at skulle betale. Vi har nogle enkelte medlemmer, der selv har valgt at gøre det, for at få lidt bedre lydkvalitet og sådan noget. Men over det hele, så jeg personligt synes jeg ikke, det giver det ekstra. Og vi vil heller ikke gå over på TeamSpeak, fordi så vil vi miste mange af de her chatfunktioner, som vi også bruger rigtig meget af. Så det var derfor, vi endte med bare Discord. Tak for svaret. Og ja, tusind tak til Frederik Sund, e-sport, for lige at fortælle, hvordan at de har oplevet hele den her omstilling til coronatiden. Det er super interessant at høre, hvordan at der opstår nogle nye udfordringer, og når man kører virtuelt i forhold til, når man kører fysisk. Der er noget med noget pædagogik, der er noget med noget fysisk træning, måske også noget mental helbred på sigt, når vi ikke rigtig får set hinanden. Så der er i hvert fald en hel masse ting, man som forening, både som bestyrelse og som træner, kan holde øje med og ligesom prøve at løfte, også inden at det går galt, så at sige. Der er en hel masse, der gerne vil sige lidt, men jeg tror, at inden at vi ligesom har det åbne ord, så kører vi videre til Esbjerg, som også har lovet lige at sige lidt om, hvordan at de kører online-træningen PT og bidrager lidt der. Det kan jo være, at I har noget, der ikke allerede er blevet sagt, så lad os høre fra dig, Jack. Ja, tak. Vi valgte allerede fra før Mette Frederiksen med henblik på at gå til en online træning. Vi annoncerede allerede stort set, da corona den begyndte at komme til Danmark, at der var sandsynlighed for, at vi skulle over til det online miljø. Det vi valgte at gøre, det var at til vores hold, der er trænet i CSGO generelt set bare sådan dedikeret hold, dem kørte vi som separate træninger, hvor de kan fortsætte den træning, de nu fortsætter med før, bare i den online version, hvor at de fælles hold, hvor at de her nybegynder CSGO, hvor de er helt ned på de her, vi her helt ned til 8-årige, hvor de så fortsætter op til 13-årige, hvor at i vores tilfælde, så har vi faktisk en e-sportsskole, en e-sportslinje, som i princippet overtager eleverne derefter, hvor vi så har dem i miljøet, sådan i fritidsaktiviteterne derefter. Fællesholdene slog vi sammen, således at de kom til en fælles træning. Det der er jo så udfordringen er jo netop, at det er jo aftensmad, altså der, når vi holder træningen, det er som regel der er aftensmad. Altså alle de her måltider, som mor og far de kommer ind og siger, der er aftensmad. Så er det jo lidt af med, at om de skal arbejde med eller ej. Vi har kun to spil på nuværende tidspunkt understøttet. Det er CSGO og Fortnite. Vi har haft både LoL og Overwatch. Men vi er så også ude af den, at dem, som kommer til vores træning, de har ikke nødvendigvis en computer derhjemme. Så for eksempel i Fortnite-træning, der har vi faktisk ikke noget online på nuværende tidspunkt, fordi at det faktisk er primært kun sub, de spiller på. Vi har haft nogle træningsdage, hvor at de har mulighed for at joine en samlet log inde i selve Fortnite, så man kan undgå hele Discord-situationen. Fordi at hvis man
Netop også det med Discord og screen sharing. Hvis man kunne lave en lobby, en fælles lobby til Creative, så har man jo også mulighed for at lave de der diverse træninger, man har der, og så derefter inde i selve lobbyen kunne inddele de diverse hold, så de kunne gå i gang med noget squat training eller noget duos træning, hvordan det nu skal være. Vi har netop den her begrænsning, at der er det her med aftensmad, men det som I andre også har sagt, det er også det der med, at når de er hjemme og ikke behøver det her med noget tonen og så videre, så har vi også gået til den med, at vi holder tonen på plads, men vi giver lidt mere lempelser, end hvad vi gjorde i den offline træning. Vores Discord var faktisk pænt meget lige med bare Furesøs, der var lige på tavlen der før, eller Frederikshunds der. Vi har også en TeamSpeak-server stående, således at når de kommer op på en 13 plus alder, så er de, så begynder de at lægge mærke til, at Discord, den har den fordel, selvfølgelig at den er gratis. Den har den fordel, at man har chat og alt det der funktionalitet. Den har jo heldigvis også den ulempe, at det ikke er noget, du har hostet. Så i den forstand, at den kan gå ned. Og hvis det går ned i din træning, skib pyt, du kan ikke gøre noget. Så vi har lagt op til, at man har mulighed for at lave et fald tilbage til TeamSpeak, hvor det er noget, vi selv har lavet hosting til. Vi har flere spilserver i CSGO-sammenhæng, som vi hoster netop for at kunne lave online træning, når de vælger at gøre det. Så de har en PCV-server eller en private clan-server, de kan spille på, når de har selv vil gerne have spillet kamp eller lave smokes osv. Alt det der har de adgang til. Det har jeg i Mark faktisk oplevet, at Discord er gået ned. Var faktisk nødt til at flytte over til den amerikanske server for at få adgang til Discord igen. Det gik ned i godt og vel tre timer på det tidspunkt. Men det sker ikke så tit, som det gjorde til start med. Men ja, det hele online, hele online miljøet, så at sige, på træningen, den er lidt nedadgående for os i hvert fald i forhold til det offline. Men ja. Ja. Tusind tak, Jack, for at dele oplevelserne fra Esbjerg. Der har været sådan lidt summe på chatten, jeg ved, at Mogens fra Fusø godt lige kunne tænke sig at knytte et par ekstra ord til det, der blev sagt fra de andre foreninger, især til det her med Overwatch og pædagogikken. Vil du byde ind med det, Mogens? Ja, og jeg vil gerne sende ordet videre til Oliver om et øjeblik, og bede Oliver om at fortælle om vores forhåbninger om at få lavet noget Overwatch, specielt fordi vi tror, at det egner sig godt til online. Også kvæl det, der er blevet sagt på kommentarsporet om, at man skal ud for Danmarks grænser måske. Og når Oliver har sagt lidt om det, så kan det være, at Søren vil hjælpe mig med lidt om pædagogikken og konflikthåndtering med spillere med specielle behov. Selv så har jeg haft en dialog med en mor med en autist, som fortæller, at det der med at spille e-sport i det hele taget appellerer godt til autister, og specielt måske, når man er online hjemmefra i vante omgivelser, så kunne det appellere til det. Men hvad siger du, Oliver? Vi er ikke så langt med Overwatch, men hvad tænker du? Jo, jeg tænker jo, at det, man lige så godt kan begynde at starte sådan noget her i sådan her tid som det her, på grund af, at jeg har selv været en del af internationale Overwatch-hold i fortiden, med nogen, der var i Italien, nogen, der var fra alle andre lande. Så det er egentlig en meget let opgave at sætte sådan noget herop, hvis det skal gøre. Jeg tror dog mere, at man skal starte med at spørg ud i landet til at starte med, for at få nogle grandmasters, så vi kan virkelig slå igennem med det her med noget professionelt, så nogen, der virkelig brænder for at nå toppen.
Så skal du også have noget andet ved siden af med nogle mindre, som vi forventer, at når den her situation er overstået, at vi, at jeg er træner for dem, som er lidt længere nede planten om, eller sådan noget. Men det tror jeg egentlig er det. Og i hvert fald, når det kommer til LON, eller Watch List of Nobility, som det hedder, det er jeg rigtig glad for at komme op og køre for at fylde, for at fylde lidt af den tomme rum, der er på dansk Overwatch-scene. Og så videre. Det kan også være, at vi sætter den længere ud, når det ender med at blive større, men lige nu er det bare baby steps, altså små skridt til. Super. Godt, tak for det. Og så altså, signal til Søren fra Frederikssund, men vi vil gerne være med, vi skal nok prøve at komme efter det med Overwatch. Og Søren, hvad var det, jeg glemte at sige indledningsvis om alt det, vi har gang i Furesø Esport? Jamen altså, nu sagde du, at vi er vores autister, det var godt at have dem online også. Altså, sådan en har jo på det League of Legends hold, jeg har, men han er faktisk ikke flyttet over på online-delen, så det kan jeg ikke sige så meget om. Men ellers så noget af det, som den erfaring, vi har gjort os her i online-tiden, det er jo det her med, at det er sværere for os at holde den gode tone og holde disciplinen. Men der, hvor det virker, det er, hvis man har lavet en god træningsplan, altså så kan man bedre holde dem til ilden end ellers. Der er lidt larm, hvor jeg sidder, fordi at, der faktisk kører League of Legends træning lige samtidig, og min søn sidder sådan af og kører med. Ikke? Så jeg ved sgu ikke mere, hvad jeg skal sige andet, end at jeg tror, at alle kæmper lidt med det med, at pædagogikken er sværere at lave online, men hvis man er forberedt så godt som træner, så er det i hvert fald der, hvor det lykkes klart bedre. Okay, tak for det, Søren. Søren er en af dem, der har allermest struktur på vores træningsplaner og masser af fire ark. Så på et eller andet tidspunkt, så kan det godt være, at vi prøver at få noget feedback fra jer andre om, hvordan man strukturerer sådan en to eller to og en halv timers træning. Men tak for det, Christian. Super, super fedt. Jamen, vi har stille og roligt været hele vejen rundt hos de forskellige foreninger, der vil byde ind. Nu gør vi det, at vi åbner sådan lidt mere op for, at man kan stille et spørgsmål ved egentlig bare at åbne sin mikrofon og tale. Og jeg tror, jeg gør det på den måde, at jeg også lige selv vil fortælle lidt om min egen oplevelse. Jeg er også selv, Counter-Strike-træner og træner et hold om tirsdagen. Og i vores forening, der har vi, jeg vil sige, vi har nok været en af de der foreninger, der ikke lige har haft sådan det der kæmpe sådan, nu rykker vi del med bare online, og nu gør vi det ene og det andet, og laver en pissehammerende fed Discord-kanal. Vi har sgu nok været lidt sløve i optrækket, tror jeg. Men det her med at rykke over på Discord med foreningen, som vi stille og roligt har fået gjort nu, jeg synes faktisk, det har gjort noget godt for mit hold, som jeg ikke havde regnet med ville ske før. Førhen, der tog de til træning om tirsdagen, og var ikke rigtig sådan, hvad kan man sige, de snakkede ikke så meget sammen mellem træningerne ellers, og var måske sådan lidt mere reserveret i forhold til hinanden. Jeg kendte ikke hinanden så godt. Men nu hvor at vi kører det her og er på Discord, og jeg blandt andet også har sagt til dem, at når træningen er slut, at I kan jo bare tage et game til, efter at træningen er slut. Det skal jeg ikke være til hænder for, hvis det ikke kommer i kombination med lektier eller aftensmad eller sådan nogle ting. Så det har faktisk gjort, at de er begyndt at spille mere sammen, og selv at opsøge og spille nogle online turneringer, når der er tid og så videre. Så jeg synes faktisk, at spøjst nok, så har den her coronatid bundet nogle af mine gamere mere sammen. Især dem, der er lidt ældre. Men nu kender jeg ikke så meget til dem, der er lidt yngre. Er der måske nogen derude, der har arbejdet mere med at få de yngre med os? Altså nogle af dem, der er måske helt ned omkring 10-årsalderen og sådan noget. De er væsentligt svære at håndtere, fordi man skal have en knaldhamrende god kontakt til forældrene, eller jeg ved det ikke, holdleder eller sådan noget. Er der nogen, der har erfaringer med det? Så åbn endelig mikrofonen og se lidt om det. Alle vores fire Fortnite-hold i Furesø er de der meget unge fra 8-9-10 år, så det er måske så en af forklaringerne på, at vi har lidt problemer. Det giver rigtig god mening. Det er svært, kan jeg sige. Min søn er 9, og han er på et Fortnite-hold, som også laver online-træning her om torsdagen faktisk. De er ikke særlig mange. De kommer ikke. Det er svært at få dem til at melde sig til, og det er svært at få dem til at komme. De er kun et par stykker ud af et hold på, jeg tror de er 12 på det fysiske hold. Og de er kun
to, tre, fire stykker, når de laver online træning. Så det er klart sværere for dem, aktivt. Det er mit indtryk, uden at jeg skal kunne sige det med sikkerhed selvfølgelig, så er det mit indtryk, at for de alleryngste der er det mere forældredrevet, at man kommer til træning selvfølgelig. Og jeg tror, at en del af forældrene har ligesom set det der med en e-sportsklub som en mulighed for, at en interesse, som ungerne har i forvejen, bliver socialt. Og det har de nok svært ved at se i en online-træning, selvom den faktisk sagtens kan være der, selvfølgelig på en anden måde. Men der tror jeg måske forældrene, for nogens vedkommende i hvert fald, ikke ser det der sociale aspekt i samme grad, når det er en online-træning, som måske har været en del af drivkraften for at de har meldt deres poder ind. Må jeg stille et spørgsmål? Jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre lidt nærmere til, hvordan I har grebet online Fortnite-træning an online. Der er jo lige kort sådan kom lidt ind på det, de forskellige, men godt tænke mig at høre sådan lidt hvad jeres erfaring med det, og hvordan I rent praktisk har sat det op. Det er som om det er lidt mere lige til med Counter-Strike, men hvordan har I forskellige grebet an med Fortnite? Altså, den nemmeste måde at gøre det på, det vil være netop på grund af, at Fortnite kan spilles på konsoller. Det vil være at gribe dem i en lobby, hvor man har holdkaptajnen eller træneren til at være lobbylederen, så at sige, og så inviter alle, der er med i træningen til den samme lobby. Det kræver selvfølgelig, at der er max træning på 16 eller 15 er det så, for at have maxet sin lobby ud. Men mens det er sådan, så kan man jo snakke til sine spillere i den forstand, og så holde creative træning, hvor at man blandt andet kan have capture the flag, team deathmatch, byg battles. Vores drenge, de har en bestemt bane, de kalder Araberbanen, fordi at det er bare en tom arena, hvor at de kan bare bygge build 90's, som de siger. Og de kan lave skydebattles mod hinanden, snipebattles, det hele på en arena. Vi tager det hele med som en del af træningen i den forstand, når det endelig er, at de så kunne gøre det. I den online verden i Fortnite, så er det bare svært at få dem alle sammen til at komme på Discord. Netop fordi, et, de er yngre, det er de der 8-9-årige, og som Søren også siger med hensyn til, at de ligesom er forældredrevet. Det er i den aldersgruppe. Så på Discord eller Teamspeak eller noget andet, helt andet, det er Fortnite's regi. Det er lidt sværere. Jeg siger ikke, at det er umuligt, men det er lidt sværere. Så det vil være nemmere at bruge det in-game. Netop fordi, at der har du både Xbox og PlayStation, og så PC, der faktisk kan snakke til hinanden. Og Switch for den sags skyld. Hvordan har trænerne ligesom kunne gribe det an i forhold til spillerne, altså i forhold til at instruere dem eller observere dem og så videre i det setup? Så enten at de er derinde selvfølgelig render rundt på gulvet derinde. Altså ideen fra min side af, det jeg gjorde allerede i forvejen var netop også, at jeg brugt, hvor jeg observerede dem også in-game. Fordi en ting er, at man kan se dem hen over skuldrene på dem, og hvad de væver og så videre anderledes, ligesom vejlede dem på den måde. Men hvis det endelig er, at det skulle gå så vidt, at de var, at de havde problemer, så kunne man jo så ligesom appellere, hvordan anderledes de kunne gøre. Men ellers bare observere dem på sådan, i stedet for at når de er i gang med at build 90's, eller de er i gang med at sniper build eller et eller andet, så observerer dem som third party. Ja. Der blev spurgt til Fortnite, og vi har også en Fortnite-træner med her, og en af de ting, vi har taget med os, det var, at vi faktisk var på et Fortnite online-møde med dig, Christian, for en måneds tid siden. Der fik vi, jeg kan ikke huske, hvad det var for en klub, der var med, men det var mega godt, jeg glæder mig rigtig meget til at få præsentationen sendt. Jeg ved ikke, om du måske kunne sende den rundt til nogle af de deltagere, der er på det her møde også. Men mig og Konrad fik nogle guldkorn med os der. Jeg ved ikke, om Konrad, din mikrofon virker nu. Har du lyst til at svare på, hvordan du har du et par guldkorn om hvordan du griber online-træningen an? Okay. Fortnite. Kan I høre mig? Ja, vi kan godt høre dig. Okay, godt.
altså det jeg har gjort, da jeg mest har spillet med i altså en game sammen med de andre. Det der dog er problemet med det, er, at man så max skal være tre per træner, så det kan godt være lidt svært, men hvis man så kan spille med, så kan man spille med, og som han sagde, med alle platforme. Og det har også været lidt problematisk nu, når jeg selv er på PlayStation, så det er ikke lige det letteste at bruge Discord samtidig. Så derfor føler jeg, at det er lettest også at se, hvad de andre gør, og hvordan de spiller sådan in-game, hvor man kan se det live og uden delay, og uden at ens netværk går i stykker på grund af Discord skal streame og sådan noget. Så det synes jeg i hvert fald er meget lettere. Må jeg lige stille et spørgsmål i forbindelse med, det kan være, at du kan svare på det, Konrad. Kan man bruge, hvis du spiller på en PlayStation, spiller på Fortnite, vil du så kunne bruge Discord via en telefon for eksempel? Vil det fungere, eller er det noget råd? Altså det kan man godt. Problemet er bare, så kan man kun få lyd fra ens mobil eller fra ens Fortnite-lyd, så man vil ikke kunne få både at spille lyden og telefonlyd. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Så det vil sige, at Discord i Fortnite-sammenhæng er i virkeligheden nok måske kun en mulighed til at starte træningen, og derefter hoppe over in-game. Ja, altså hvis alle har computer, så kan man godt bruge Discord. Ja, det er klart. Men vi har den samme situation, hvor der er en del, i hvert fald når de er hjemme, så er de på kontroller. Ja, og Discord på telefon selvfølgelig også er også en mulighed til at starte træningen, ja. Ja, men er det så nok nødt til at hoppe over in-game bagefter for dem, der er på kontrol? Vi har også en rigtig god træner, Fortnite-træner Rasmus, som er 25, og han assisterer sig af Alexander, som også lige gerne vil sige et par ord om sit Fortnite-hold. Hvad siger du, Alexander? Den måde, vi griber det an på vores hold, det er, at vi starter ud med at øve teknikker, hvor Rasmus så får øvet nogle teknikker med de her drenge. Og så bagefter, så når vi har øvet det i en halv time plus, så går vi så ind i en creative lobby alle sammen, og så spiller sådan lidt mod hinanden, og vi får øvet de her teknikker sammen. Og det er sådan lidt sådan, vores træning går på en dag. På den måde sådan, får vi lavet træningen. Fedt. Jeg tænker lidt, at det kan være, at vi er kommet lidt rundt om Fortnite her. Det synes jeg er mega spændende. Det kan jeg rigtig godt lide. Det er jo det er generelt en sjov ting, det her med e-sports træning. Det er jo ekstremt nyt. Der er virkelig ikke mange, der har dyrket det før og så videre. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig, at vi måske snakker lidt mere omkring det her med, hvad er forskellen, når man træner online og når man træner offline? Har vi måske lært noget om, at nogle gange er det faktisk bare smartest at træne online, eller nogle gange er det faktisk bare bedre at møde fysisk? Hvad går vi glip af for tiden, tænker I, sådan lige umiddelbart, nu hvor vi træner online, og hvad får vi ud af det? Det kan være, at jeg kan spørge nogle af de gode foreninger, der allerede har haft ordet. Eller jeg kan også se, at Peter fra Gylling, du har også skrevet et par gange, hvad I har gjort og gjort jeres tanker osv. Jeg ved ikke, om du også er på som mikrofon. Svend, du har et X. Vil du gerne sige noget? Skal vi sige, noget af det, vi har lært, fordi vi har faktisk været ude og spørge vores Counter-Strike-hold omkring, om hvordan de synes med det her online, om vi i princippet skulle måske gå lidt mere online i stedet for det fysiske. Og der har været en helt klar tilbagemelding, at drengene faktisk savner det fysiske, det at være sammen. Og det var det, der skabte en masse ting. Der var flere, der sagde, at de ville ikke være begyndt, hvis vi havde startet som en online-klub. Og derfor så, skal vi sige, så ser jeg en masse fordele ved det online. Netop en af tingene, det er, at man kan få, at det faktisk tvinger trænerne til at strukturere deres træning lidt mere, og at tænke mere over det på forhånd. Undskyld, Anton, det var ikke for at sige noget. Og derfor så bliver træningen faktisk meget ofte struktureret. Ulempen det er selvfølgelig, at de mangler den her fysiske kontakt, og som Anton selv var inde på, de mister altså hurtigere koncentrationen, end når man har dem. Man kan sende dem ud og løbe, man kan tale om dem, man kan samle dem i rundkreds og tale om tingene, før man går tilbage igen. Så egentlig så synes jeg, at det ideelle, det er at have en kombination, som det lød til, at både Esbjerg og Frederikssund havde gjort inden corona. Altså,
Jeg tror, vi har i Frederikshund, har vi mig bekendt ikke rigtig gjort noget, der ligner noget fysisk, siden vi gik online. Vi var med til et netværksmøde, et DGI-netværksmøde i Nordsjælland, hvor vi fik et oplæg fra e-athlete, og vi har oprettet konti til vores egne medlemmer, men det er ikke noget, vi har brugt aktivt, må jeg nok erkende. Vi har opfordret medlemmerne til at bruge det, men derudover ikke. Og jeg tror også, de der breaks, vi kan lave i træningen, som nu er jeg selv kun i praksis med i Overwatch-træningen, men der har vi, mens vi var fysisk sammen, der har vi da brugt i hvert fald et kvarter til 20 minutter på nogle forskellige samarbejdsøvelser, koordinationsøvelser, et eller andet reaktionsøvelser. Det kan jeg godt savne lidt, og det tror jeg sådan set også, godt man kan se på drengenes koncentration, især i slutningen af de 2 timer, som vi træner ad gangen. Det lyder som om, at der i hvert fald er kommet lidt mere udfordring med det der med at holde hinanden aktiv og få inspireret til det og motiveret til det. Ikke at det er noget, der måske har været nemt fra start af nede i e-sportsforeningen. Det er også de færreste e-sportsforeninger, der bryster sig af, at nu går man til e-sport, og så bliver man fedt og frejdig. Men der er i hvert fald rigtig mange, som bruger det netop, som I også gør, Søren, til ligesom at få det her, hvad kan man sige, break, og til at få noget socialt og blive rystet sammen og sådan noget. Det kan jeg godt mærke, at jeg selv mangler. Noget af det, som jeg egentlig også har mærket til mine træninger, det er, at den der online-kultur, der er sådan mellem unge, og nu er det især drenge, jeg har med at gøre. Altså det er sådan en, så logger man lige hurtigt på, så tager man et game, og så snakker man ikke så meget om det, og så smutter man igen-agtigt. Jeg skal godt nok lige holde dem i ørerne for tiden, for at og lige at få dem til at tænke over, hvad var det for et spil, vi spillede, og lige altså have, hvad kan man sige, hjernen med sig, når man spiller, så det ikke bare bliver sådan, nu skal vi have nogle games for games skyld, eller sådan noget, ikke? Så der er sådan en attention span der er lidt svær. Jeg havde en oplevelse også, som jeg lige vil dele, med, hvad nu det hedder, jeg har en dreng, jeg træner, som er, han er svær, i den forstand, at han er ekstremt, han vil gerne skabe konflikter omkring sig. Og hvad gør man, når der er en, der laver sindssygt meget postyr på kanalen? Altså det dominerer alt, at han for eksempel sidder og ser en TikTok eller sådan noget, som så larmer ind i sin mikrofon, og jeg bliver ved med at sige, at han skal bruge push-to-talk, men han gør det alligevel, fordi at han lige vil genere. Det ødelægger det virkelig meget for alle andre, hvor man kan sige, at den fysiske træning, vi laver, kan sige, nu er en rød lyd for døren, eller nu skal der lige ske et eller andet. Men i det her tilfælde, der jeg har faktisk ikke så mange ting, jeg kan gøre, for ligesom at have en eller anden form for sanktion af ham eller sådan noget, ikke? Så jeg prøvede at gøre det, at jeg hiver ham ned i et andet Discord-rum, mens at kampen var i gang, og jeg synes, han opførte sig lidt dårligt. Og så tog vi en one-on-one-snak, hvor jeg sagde, at han lige skulle finde ud af, at der var også en anden, jeg hivede ned, fordi de var blevet sure på hinanden, at de skulle lige finde ud af at sige undskyld til hinanden nede i den anden kanal, inden at de kom op og måtte lege med de andre, og ellers så ville jeg smide dem ud af talekanalen. Så der er alligevel nogle muligheder for at lave de der, hvad kan man sige, pædagogiske værktøjer, men man skal sgu lige være lidt kreativ, synes jeg. Jeg ved ikke, om I andre har nogle oplevelser der. Jo, vi havde faktisk vi har 2 Overwatch-hold, hvor de faktisk til at starte med var meget forskellige. Det ene hold, der er en aldersforskel fra 12 op til 18, og det ene hold, der snakkede de enormt meget, og nogle af dem snakker om, jeg vil ikke sige, at de ikke snakker om spillet, men de bruger i hvert fald, de kommunikerer meget på en måde, som ikke bidrager til holdets spil. Og det andet hold var stik modsat. De kendte så heller ikke hinanden lige så godt. Der var faktisk kun en, der sagde noget. Det vi gjorde var, på det hold, hvor de snakkede for meget, det var den ældste, det er faktisk den ældste på begge hold, der er in-game leader. Han fik simpelthen retten til at mute de andre, når det blev for meget. Hvis ikke de holdt sig til det, som bidrager til spillet, når det er træning. På det andet hold, der fik in-game-leaderen simpelthen muligheden for at give ordet til kun en af gangen, for ligesom at få dem til at tale. Og det har, jeg vil sige, det har faktisk virket bedst på det hold, der ikke snakkede nok, der ikke kommunikerede nok. Det er blevet rigtig, rigtig meget bedre på det hold. Der er stadigvæk nogen, der snakker lidt for meget ukonstruktivt i spillene på det andet hold, men det er blevet bedre.
Det var i hvert fald et par af de tricks, vi fik brugt. En lille kommentar til det, du siger, Søren, og det Christian, du oplever, det er, at i Discord, der kan du faktisk på en voice channel, der kan du slå voice activity fra, sådan at alle medlemmer er tvunget til at bruge push to talk. Hvis vi er klar over det. Det er et godt råd, tak. Ja, den har vi også haft brugt som sådan en mellemvej engang. Så er det ved at være nu, hvis man brænder ind med noget. Vi har et minut tilbage, så jeg vil lige lade mikrofonen være åben, og så ellers så runder jeg lige så stille af. Jeg kunne godt tænke mig at sige noget. Jeg synes faktisk, bare, det er måske ikke helt på agendaen, men jeg synes, det er super fedt at mødes med alle jer ligesindede rundt omkring. Det er første gang, at jeg er med til en af de her møder her gennem DGI eSport, og altså, når man starter en e-sportforening ved Karlslund e-sport er rimelig nystartet. Man har en million spørgsmål og ting, der skal etableres og så videre. Så jeg kan kun tale på min egen vej, men jeg kunne da se stor værdi i at have en eller anden form for kontaktflade til alle andre e-sportskanaler, der ikke nødvendigvis involverer og forstyrrer Christian hver gang. Der var nogen tidligere, der spurgte, om der var en Discord-kanal bare til sådan nogen som os fra klubberne, der ligesom holder julen i gang. Det synes jeg da ville lyde rigtig interessant. Og tak for mødet, Christian. Jeg vil også gerne sige for Furse Esport, jeg vil også gerne sige tak for at møde dig. Jeg håber, Christian, at du får lyst til at lave sådan et møde igen her, så skal vi nok prøve at stille op, og fordi vi lærer sindssygt meget at høre på de andre, hvad de gør. Fedt. Der blev faktisk spurgt allerede tidligt på mødet, om det var muligt at lave sådan en DGI Discord af en eller anden art, hvor at man så havde jer som foreninger på. Jeg tænker bare sådan om det, jeg vil da gerne oprette den, men jeg tror at for eksempel inde på Facebook har vi den der hedder e-sportsledere, som vi jo godt kan lide at bruge, eller danske e-sporttrænere, hvor vi også poster netop kurser, hvor man kan snakke sammen og så videre om sådan konkrete problemstillinger, kan man sige, ikke? Men hvis man har brug for noget mere on the fly, og måske knap så meget, hvad kan man sige, noget, hvor vi sidder og ser igennem hver eneste opslag, for at tjekke, om det har relevans, og også sortere lidt, så der ikke går spam i det og sådan noget. Så kan jeg godt oprette en Discord, men det vil selvfølgelig ikke være den samme mængde, hvad kan man sige, support og så videre, jeg vil kunne udføre der, eller det I vil kunne udføre på samme måde. Altså i Nordsjælland, der synes jeg, at vi havde et netværksmøde, som sagt her for ikke så forfærdeligt længe siden. Der synes jeg, det har været rigtig godt, at vi dels har fået et netværk, men også måske er det lidt en fordel, at det ikke bliver for stort. Det er ikke fordi, jeg har noget imod det store netværk også, men det der netværk, hvor vi kender hinanden forholdsvis godt, så de enkelte landsdele, tror jeg også kan have stor glæde af, og måske hvis de kan få det. En eller anden form for netværksmøde til at sparke noget i gang. Det har været Mikkel fra DGI, der simpelthen har været omdrejningspunktet der, og det synes jeg i hvert fald har været rigtig en stor hjælp for os. Jamen, jeg har taget noter, og en af de vigtigste noter, som jeg har skrevet, eller som jeg har understreget et par gange, det er, at det er ikke det sidste møde, vi har haft mellem foreningerne i den her coronatid, som netop foregår online. Det giver sindssygt god mening at mødes og snakke om, hvordan man griber tingene an, og så vil der være et passende fokus for hver møde, så vi også får stillet skarpt på nogle emner, som der måske på nuværende tidspunkt er dem, der er sværest at løse. Men ellers så vil jeg sige tusind tak, fordi at I var med, og tusind tak, fordi at I bidragede. Ja, der er smidt Mogens, han har været rigtig venlig lige at smide en af de Facebook-grupper op, jeg har nævnt. Ellers så vil jeg bare sige rigtig, rigtig god aften, og rigtig god fornøjelse med det frivillige arbejde derude. I gør fandme et godt stykke arbejde, og fedt at mærke, at der er så mange af jer, der er i gang. Så tak for nu. Tak for nu. Vel, tak. Tak for dagen. Hej for nu.